Det er to, fordi der har været en skudepisode i Krudttønden. Her var der debatmøde om kunst, blasfemi og ytringsfrihed. Og desværre er det sådan, at en 40-årig, cirka 40-årig mand, der var til stede derude i forbindelse med arrangementet, er blevet ramt og afgået ved døden. Ja, Danmark blev ikke ramt af terror i midten af februar. Omar Husseins angreb på et debatarrangement og på synagogen i København var usselt, frygtelig og tragisk, men der var højst tale om en hadforbrydelse. Så lyder det fra venstrefløjsikonen Preben Wilhelm. Før der kan være tale om terror, skal volden nemlig ramme vilkårligt, mener han. Misforstået, mærkeligt og særdeles snæversynet lyder det fra Naser Khader, der advarer mod at negligere terrortruslen. Og kan jeg sige god aften og velkommen til jer to, Preben Wilhelm og Naser Khader, kandidat for de konservative i øjeblikket. Preben Wilhelm, jurist og meget andet med et livslangt afsæt på venstrefløjen. Det kan man godt sige. Ah, men du har i hvert fald læst jura og forholdt dig til det. Preben Wilhelm, var angrebet på Krudttønden og synagogen i København i februar et terrorangreb? Ikke efter noget. Hvorfor var det ikke det? Det var det ikke, fordi terror efter vores lovgivning er præciseret sådan, at det er bevidst rettet mod at destabilisere samfundet som sådan, og det skal skabe omfattende utryghed i befolkningen. Det her, det er målrettet, og det har vi andre bestemmelser til. Jeg siger ikke, at det er bedre. Jeg mener, det er faktisk mindst lige så slemt at rette mod et jødisk mindretal, eller mod folk, der ytrer sig, og man ikke kan lide det. Men det har vi altså særlige bestemmelser til. Og det er ikke ligegyldigt, om man kalder det terror eller ej. Men synes du ikke, det skabte frygt i samfundet? Jo, og en seriemorder i Malmø skaber mindst lige så meget frygt i Malmø og omgivelser. Det kunne vi da ikke drømme om at kalde terror. Vi er nødt til at skelne mellem de der begreber. Ikke fordi de skal have mindre straf, ikke fordi det er mindre alvorligt, jeg synes næsten det er værre, men vi har særlige bestemmelser, og så er der det, at selvom de får samme straf, så ligger der i vores terrorparagraffer, der ligger så vidtgående beføjelser til myndighederne, så det nærmer sig Stasi og sådan noget, ikke? Og derfor skal man passe på ikke at bruge det på hvad som helst. Naser Khader, du mener entydigt, at der var tale om terror. Hvorfor? Altså, han var jo radikaliseret. Dem, der har haft med ham at gøre, de siger, at han var radikaliseret. Fængselspersonalet. Han var ikke en forvirret ung mand, som der bliver talt om. Det er der nogen, der har hævet det. Det er en ung mand, en ung forvirret mands handling. Han var en del af noget større, en hadideologi, som man skal se i en større kontekst, europæisk kontekst. Det, han gjorde, det var copycat af det, der skete i Paris. Først går mod ytringsfriheden, og så imod jøderne. Før han udførte den ugerning, der uploader han Islamistats slagsang. Dermed ikke sagt, at det er Islamistat, der har planlagt terroraktionen, men han lytter til Islamistats mediekoordinator, der igen og igen og igen siger til deres sympatisører her i Vesten, slå ihjel, skab frygt, skab utryghed. Og det vil sige, hvad hedder det, terrorparagrafen 114, siger jo, at hvis hensigten er at skabe utryghed, så er det jo terror. Ja, men altså. Og jeg er overbevist om, hvis han ikke var blevet slået ihjel, men var blevet stillet for en domstol, så var han blevet dømt i henhold til terrorparagrafen. Nu kommer dit indlæg dels med en forfærdelig masse grove beskyldninger, som jeg ikke engang gider gentage her, fordi det kan jeg godt sige. Du er ude i valgkamp, og du ved, at hvis du retter de der beskyldninger mod et par navngivende personer, så er der langt større chance for at få optaget det igen. Du har ikke ét argument i det der lange indlæg, hvor du argumenterer for, hvorfor falder det her ind under terrorparagrafen. Du citerer ikke terrorparagrafen. Jeg svarer dig stille og sagligt og roligt med terrorparagrafen og med paragraf 83, som ligger et helt andet sted. Den hører ikke under statsforbrydelserne. Og for mig at se, så kan man vel, og det er der masser af andre jurister, der har gjort, argumentere for, at vi er nødt til at skelne de der ting. Ikke fordi det er mindre alvorligt eller mindre forfærdeligt at rette mod. Jeg synes, at det er værre i at få sig målrette mod ytringsfriheden osv. Men der er altså så mange følgebestemmelser til terrorbegrebet. Der er vidtgående beføjelser til myndighederne med lokning osv. At det skal vi altså passe på med ikke at pladre ud til. Altså i første omgang, der havde du det ind under almindelig kriminalitet. Nej. Det var i hvert fald det, der startede i Radio 24/7. Du præciserer det her i politikken, hvor du siger, at det skal komme ind under hadforbrydelser. Men hadforbrydelser, det er jo efter enkelte grupper og enkelte individer.
terror, det er imod samfunds grundlæggende fundament, demokratiets grundpille. Og det er jo det, han var efter. Ja, det siger du, at der var han efter. Jamen, han var nemlig efter et møde, der handlede om ytringsfrihed. Ja, det står specielt i paragraf 83, som intet har med terrorparagrafen at gøre. Skærpet straffen, hvis en forbrydelse, uanset hvad det er, voldtægt, der det, var lige til. Det står specielt i paragraf 83, fuldstændig præcist rettet det sig mod det, der skete ved Krudtsønden, og også det, der skete mod synagogen. Hvis motivet er, at de pågældende ofre har brugt deres lovlige ytringsfrihed, så skal der være skærpet straf. Hvis motivet er, at de pågældende ofre tilhører en bestemt race, religion, seksuel minoritet osv., så skal der være skærpet straf. Det der er forskellen på terrorparagrafen og hadparagrafen, det er, at terrorparagrafen giver en meget, meget, meget hård straf. Tag Øksemanden, der forsøgte at slå Kurt Vestergaard ihjel. Ja. Han blev dømt i henhold til terrorparagrafen. Ja, det er, er du uenig i det? Nej, det ved jeg. Det er jo en kendsgerning. Ja, ja. Men der er til gengæld masser af fremtrædende jurister, der siger, at det der var lige på kanten. Men det var dog trods alt en højesterets afgørelse. Det er godt. At den skulle det er ikke første gang, vi har set domstolen. Det samme med Tunesersagen. Det var også... Men Preben Wilhjelm, altså når landets højesteret siger, at den her forbrydelse, som Øksemanden, der forsøgte at slå Kurt Vestergaard ihjel, var en terrorhandling, og han blev dømt efter terrorparagraffen, så bliver vi vel nødt til også dig at sige, når jamen, det er så sådan, juristerne, den højeste jura i dette land, siger, at det er. Men det er, efter min bedste overbevisning, en afgørelse, der er helt ude på kanten af, hvad Folketinget vedtog i 2001 og 2. Der fik de udtrykkeligt at vide fra Justitsministeriet, hvordan skal det efter? Det skal fortolkes meget begrænsende. Terrorbegreb skal bruges meget restriktivt. Men hvis højesteret siger, at Øksemanden overfor Kurt Vestergaard, at det var en terrorhandling, så har Naser Khader vel ret i, at så må man, er der vel en vis logik i at sige, at hvis Omar Hussein, som angreb på Krudtsønden og synagogen, havde overlevet, så kunne han nok også være dømt efter terror. Og ja, hvis han havde overlevet, hvis han havde fortsat og gjort alt det, som Naser venter, han ville gøre. Og det er da muligt, det ved vi bare ikke. Jeg kan godt lide at høre, fordi du overhovedet ikke argumenterer, hvorfor... Hvad er din definition på terror? Jamen det er, når man forsøger at skabe frygt i befolkningen, og det er faktisk det, som var hans hensigt. Jamen han er en del af en hadideologi, ja, der forsøger at skabe frygt i befolkningen, og som forsøger at gå efter samfundets demokratiske grundpiller. Det er det, han var ude efter. Han er en del af noget større. Hvorfor har vi så en speciel paragraf 83, der utryggeligt præcis nævner de der ting, uden at sige, at det er terror? Hele den her debat, i hvert fald mellem jer to, den begynder med, at du er med i et radioprogram i Radio 24-7, ja. Som du hører fra på podcast i Washington, og der sker så en disput i Politikken. Og i forbindelse med den debat i Radio 24-7, der siger du blandt andet, Preben Wilhjelm, at det at det, der sker på Krudtsønden, er en ganske almindelig forbrydelse, og synagogen, det er heller ikke vilkårlig vold. Altså, du taler om den her vilkårlige vold, som er en af fundamenterne for, eller forudsætninger for, at der er tale om terror. Prøv lige at høre her, vi talte med tidligere dag med professor dr. Phil Kasper Libert Rasmussen fra Aarhus Universitet omkring det her med vilkårlig vold. Prøv at høre, hvad han siger. Hvis man virkelig skulle tage den betingelse alvorligt, så har der aldrig eksisteret terror. Fordi det gælder om en hvilken som helst terrorhandling, der er forbundet sted, medmindre man simpelthen søger og terroriserer menneskeheden som sådan, så har det altid været nogle bestemte grupper, man har ønsket at ramme. Så hvis vi taler terror mellem israeler og palæstinenser, så har israelsk terror altid været rettet mod palæstinenser, og palæstinensisk terror har altid været rettet mod jødiske israeler. Så i den forstand er der ikke noget terror, der er vilkårligt. Det er jo notorisk vrøvl, simpelthen. Jeg kan nævne, jeg ved ikke, hvor mange eksempler på netop vilkårlig vold, der er ikke rettet mod en bestemt gruppe eller en bestemt minoritet eller noget som helst, men netop for vilkårligt at destabilisere. Rotter og Mesfraktion bomber i supermarkeder. Det var for at skabe generel utryghed og destabilisering. Metroen i Madrid, folk også metroen i London, for det. Det er rigtig klassisk terror, fordi det er ikke... De kan aldrig bringes ind under paragraf 83. Ja, men det er de folk, altså Omars typer, de vil også gøre det samme, hvis de fik mulighed for det. Jamen, der blev forhindret mere end 10 terroraktioner i Danmark. Altså, hvis de fik mulighed for... Hvis du læser den seneste bog, der hedder Halshug, der er skrevet af Kåre Sørensen, journalisten, som beskriver, hvordan ham, der stod bag Mumbai blodbad, forsøgte
og planlægge blodbad i København. Han var endda to gange i København. Han var ind og filme receptionen ved Jyllandsposten. Altså, hvis de fik mulighed for at udføre blodbad, så ville de også gøre det hvor som helst. Ja, det var den mulighed, han havde, Omar. Det var omtaget til grundtøn. Det er for en retsstat, at du sidder og begrunder din definition af det, der skete der, med hvad han ville gøre i fremtiden, som var langt bredere. Jamen, man kan vel sige, at vilkårlig vold er vel et definitionsspørgsmål, hvorvidt det er vilkårligt. Altså dem, der bombede undergrundsbanen i London, jamen det var vel det vestlige samfund, vestlige folk, som... Jo, som, men hele samfundet, ikke en bestemt gruppe. Hele samfundet, hele vores struktur, hele vores offentlige institutioner osv., præcis som der står i særloven. Jamen, det er også hvorfor, det, der er deres mål. Hvorfor er det så vigtigt, om det her, det bliver betegnet som terror eller ikke terror? Det har jeg prøvet at forklare. Det er mindst lige så alvorligt efter min mening. Det vil jeg gerne understrege. Men hvis du definerer det som terror, så følger der en hel masse beføjelser til myndighederne med, som er lige på kanten af en retsstat, med lokning og med overvågning og med registrering og med ja, alt det der, ikke? Som de fleste ordentlige jurister dengang sagde, det er altså betænkt, vi må prøve os videre. Det følger ikke med på de andre ting. Og derfor er det ikke vilkårligt eller ligegyldigt, hvor bredt de bruger det der ord terror. Er det samme begrundelse for dig, for hvorfor det er vigtigt for dig, at det her det er terror? Jamen det er, fordi det er enormt vigtigt, at vi har målrettet beredskab i forhold til den indre fjende, som er blandt os. Nogen, som vil os noget ondt. Nogen, som hvis de havde fik magt, som de havde agt, vil udføre noget ondt og noget blodigt. Hvis nu ikke der havde været politifolk ved Krudttønden, så var alle blevet slået ihjel, og ikke bare en eller to. Altså, gudskelov var der terrorberedskab i forhold til det møde, hvor den svenske træner var til stede. Men på den her måde... Men hvis du får det ind under hadforbrydelser, ikke? Ja, men på den her måde, så er der vel... Så kan vi vel næsten gøre hvad som helst til terror. Men vi skal jo ikke gøre hvad som helst til terror. Der er jeg enig med Preben, men vi skal passe på, at vi ikke udvander terrorbegrebet. Det er jo sådan, hvis du får det ind under hadforbrydelser, jamen så udvander du indsatsen, som skal være målrettet i forhold til nogle bestemte grupper. Har du det ind under hadforbrydelser, så udvander du det. Alle har anerkendt i praksis, at det her var målrettet bestemte grupper. Hvorfor henvender det jødiske samfund sig gang på gang og siger, at vi vil godt have en særlig beskyttelse? Det er ikke samfund som helhed, det er dem, og det er med rette, og de skulle have haft den. Hvorfor sørger politiet for at møde op der, men ikke ved alle offentlige institutioner? Fordi vi godt ved, at det her er målrettet af bestemte grunde. Ytringsfriheden skal bekæmpes, og et jødisk mindretal skal bekæmpes. Kære venner, og det er lige så slemt. Kære venner, tak fordi to debatten siger er gået. Ja, vi har